Hej og velkommen til Sandevision. I dag skal vi ind på, hvad syre og base er, og hvad syre og base til træning er for noget. Og som man ved, så har man noget, der hedder en syre, og en syre lige præcis, det er et stof, der udskiller H+-ioner og indtager OH-ioner. Og syren ligger typisk på 1-7 i pH-skalen. Og modsat basen, den optager H+-ioner og udskiller OH-ioner. Og den ligger på 7-14 på pH-skalen. Når man snakker om sådan noget om syre og base, så har man typisk noget, der hedder en syre-base-reaktion. Og en syre-base-reaktion, det er for eksempel HCl og NaOH, det giver til vand og køkkensalt. Og sådan noget som syre-base-reaktion, det leder altid frem til, når man har en syre-base-reaktion, at man ender med noget vand og noget salt. Og sådan noget syre og base, hvor finder man det hen? Jo, syren det finder man typisk i drikke- og madvarer, som for eksempel cola og æbler, typisk frugtsyre, men æbler er meget syret. Og baser, det er mere steder, hvor man har vaskemidler og toiletrenser. Ja, og sådan noget som pH-opløsning i pH-værdien skalaen. Altså, hvad er det for noget? Jo, pH-opløsning, eller det at man måler pH i en opløsning, det er at man måler koncentrationen af forskellen mellem H3O+ og OH-ionerne. Og så har vi jo også noget om korresponderende syre-basepar. Og et eksempel på det er eddikesyre og vand. Og så har vi fået noget andet syre, eller base og vand, som spiller. Sådan noget som H2O-vand, det er noget, som man kalder for en amfolyt. Så den kan både stille op som en base og som en syre. Og eddikesyre, som man kan høre ved navnet, er en syre. Så her har vi eddikesyre og H2O. Det eddikesyren gør, at den uddeler et H-ion væk til H2O, så vi får H3O+, altså ozonium-ion, som kommer til at være den korresponderende syre, mens eddikesyren, eller den skiftede eddikesyre, kommer til at blive den korresponderende base. Og nu når man snakker om ozonium-ion, så snakker man også om en flerhydronsyre, altså en syre, der indeholder flere end et hydrogenatom. Og syre-base-titræring, når vi nu kommer tilbage til det, jo, altså en syre-base-titræring, det er en metode, man bruger til at kunne finde en ukendt syre- eller bases koncentration ved hjælp af en kendt syre- og baseskoncentration. Og når man nu måler i den pH-værdi, som vi siger, så er man typisk to forskellige metoder, man gør det på. Det ene er en kolorimetrisk titrering og en potentiometrisk titrering. Og forskellen er, at i en kolorimetrisk titrering, der bruges der en pH-indikator, som for eksempel phenolphthalein, til at måle forskellen med, eller det resultat, man får, mens man er i gang med at titrere. Mens man i et potentiometrisk titrering bruger et pH-meter, som for eksempel en elektrode, til at måle ændringen, der sker. Og når man snakker om titrering, snakker man enten titrering af en stærk base med en svag syre, eller stærk base med en stærk syre, og så vice versa. Og et eksempel på det kunne være det, vi allerede har nævnt. Det er en HCl og NaOH, og så H2O, eller vand og salt. Og det, der sker, er, at den ene, for eksempel NaOH, er en stærk base, mens HCl er en stærk syre. Og det, der sker, er, at man vil kunne finde ækvivalenspunktet ved hjælp af, at man bruger de her stærke syre og stærke baser. Og sådan noget som ækvivalenspunktet, det finder man nemmest ved at bruge en titrerkurve. Og en titrerkurve er en helt almindelig kurve, hvor man har et form for koordinatsystem, og så har man pH-værdien herover og volumen herover. Og når pH-værdien den kører sådan her, og så for eksempel har vi 10 ml her, og vi har en kurve, der kører
sådan heroppe, så kan man se, at ved 10 ml og 7 med pH-skalen, så ligger ækvivalenspunktet herover. Tak for i dag, og vi ses næste gang. Chocolate rain. Some stay dry and others feel the pain. Chocolate rain. A baby born will die before the sin. Chocolate rain. The school books say it can't be here again. Chocolate rain. The prisons make you wonder where it went. Chocolate rain. Build a tent and say the world is dry. Chocolate rain. Zoom the camera out and see the light. Chocolate rain. Forecast to be falling yesterday. Chocolate rain. Only in the past is what they say. Chocolate rain. Raise your neighborhood insurance rates. Chocolate rain. Makes us happy living in a gay. Chocolate rain. Made me cross the street the other day. Chocolate rain. Made you turn your head the other way. Chocolate rain. History quickly crashing through your veins. Chocolate rain. Using you to fall back down again. Chocolate rain. History quickly crashing through your veins. Chocolate rain. Using you to fall back down again. Chocolate rain. Seldom mentioned on the radio. Chocolate rain. It's the fear your leaders car control. Chocolate rain.